Hvor køber jeg mit tøj? Om det er meget forskelligt. Det er meget sådan, at hvad jeg synes er fedt. Der er ikke noget nogen specielle steder, jeg køber mit tøj. Så kan jeg godt lide blomstrede, farvede tøj. Så hvis jeg lige ser en eller anden butik eller andet farvet sygt, men det er faktisk ikke særlig tit, at jeg køber nyt tøj. Nogle gange, altså jeg kan godt lide at købe billigt tøj. Og dyrt nogle gange. Og jeg fik faktisk stjålet rigtig meget mit tøj her forleden. Eller ikke forleden, for 7 måneder siden. Fordi der var nogen, der smadrede ind i bilen. Nej, min taske, min computer blev også stjålet. Mere noget, jeg var nødt til at se Jan Gindberg show, så tak Jan Gindberg. Og så blev jeg sjøllet, og så var jeg nødt til at købe nyt tøj, og så købte jeg bare i HR, om at købe ham nye bil. Det skal lige siges, at klokken den er 11, og vi er interview nu, og jeg spiste lige ind, og jeg nåede faktisk næsten ikke at få noget, så jeg gik ind i Espresso House og købte en croissant, og så tog jeg en kaffe herinde på Splay. Så det var min morgenmad. Jeg spiser faktisk ikke særlig meget morgenmad generelt. Det skal I huske at gøre nu. Det er vigtigt med morgenmad. Nej, nej. Men jeg kan rigtig godt lide piger. Ja. Jeg synes ikke, det var noget, jeg vandt. Eller jeg har ikke vandt noget til kultummen, fordi at nu har jeg været med til kultummen alle år, og jeg synes virkelig, at det er et fedt show. Det er underholdende. Det synes bare, det er crazy, der sker så mange ting, og så synes jeg også, altså... Jeg skulle heller ikke give den så meget gas. Det er også det der med, hvis du vil vinde pris, så skal du virkelig få folk til at hoppe ind og stemme på dig. Og så havde jeg bare heller ikke... synes ikke, jeg har givet den så meget gas i år med YouTube. Jeg har mere det der med film og musik og sådan noget, så jeg synes sgu, det var fint. Og så synes sgu mere, det var sjovt, at jeg fik lov til at optræde til kulturen på den store scene. Og at jeg var stemme i år til kulturen. De nominerede i kategorien Årets Vlogger er... Det var mig, der var stemme i år. Det var mega sjovt. Jeg ved ikke, hvad den vildeste er. Jeg ved i hvert fald, hvem mine vildeste fans er. Jeg har 2 vilde fans, der møder op til alle mine koncerter. Eller de er faktisk 3. En af dem er et par, og så den anden. De lægger billeder ud. Alt, hvad jeg laver. Alt, hvad jeg deler. Også, jeg mødte dem. Også her forleden i Aalborg. Hvor de bare har set på en anden snap, at jeg var i Aalborg, og så har de bare stalket sig frem til mig og fandt mig. Wow, så er man altså crazy fan. Ja, så fans.